år 2013 startede med et FC Midtjylland-hold, der havde kniven for struben. Vi var presset som aldrig før, og vi var dygtige til at stå sammen som klub, som hold, som fans og som sponsorer. Det betød, at vi i løbet af foråret 2013 ret hurtigt fik bevæget os væk fra nedrykningsstregen, og via en god vintertræning havde vi fået lagt nogle lag på vores spil, som tydeligt slog igennem, da først de nervebetonede kampe var overstået. Hvem husker ikke kampen hjemme mod SønderjyskE i den allerførste turnering, hvor vi lidt heldigt vandt 1-0, men der blev kimen lagt til et fantastisk 2013. Vi var kun ét mål fra at ende i Europa. Et ganske imponerende resultat, når man kigger på den sæson, vi var igennem. Vi udviklede os utrolig meget som mennesker, og som spillere, og som klub. Og den analyse, vi fik lavet hen over vinteren, kan man og kunne man tydeligt se sit tydelige præg på i forbindelse med den præstation, der blev leveret. Sommeren startede, og det så mere eller mindre kaotisk ud. Spillere blev rygtet væk fra FC Midtjylland, og vi vidste ikke, hvor vi stod henne i forhold til første turneringskamp. Alligevel formåede truppen og holdet og klubben at stå sammen, lægge en klar og tydelig plan, og derfor ser vi nu et resultat, som ingen af os ville have turde drømme om, hvis vi havde kigget et halvt år tilbage. Man kan planlægge præstationen, men ikke resultater. I den forbindelse skal det siges, at vi havde et resultat og delmål om at nå 30 point, som var meget ambitiøst, når man kiggede på de betingelser, vi arbejdede under. Den nåede vi ret hurtigt. Ja, vi endte endda med 36 point, hvilket er et bemærkelsesværdigt resultat. Vi har slået utallige rekorder i kalenderen 2013, i særdeleshed her i efteråret. Vi scorede 30 point ret tidligt, og det var vores mål, inden vi tog hul på efteråret. Et meget ambitiøst mål, hvis man kiggede på de betingelser, vi arbejder under. Vi har sågar nået 36 point, og med lidt held og lidt snille, så havde der faktisk også været mulighed for at få endnu flere point, end dem vi fik i efteråret. Det har været et rekordår, ikke mindst et rekord efterår for FC Midtjylland. Vi har slået utallige klubrekorder. Jeg kan blandt andet nævne, at vi har lagt nummer 1 18 under i streg. Jeg kan nævne, at vi er det bedste hold i kalenderåret 2013, hvor vi siger farvel med et pointgennemsnit på 2 per kamp. Vi har kun haft 4 nederlag i alt i hele kalenderåret 2013. Vi har lukket færrest mål ind af alle, og vi har scoret flest mål af alle. Det er ganske imponerende, og ikke mindst når man kigger på, at vi er jo og bliver en talentudviklingsklub, hvor det er unge spillere, der får chancen. Og det må man sige, at spillerne har fået. Blandt andet i efteråret har vi sagt goddag til 7 helt unge spillere, hvoraf de 3 af dem stadigvæk er første års U19-spillere. En ganske imponerende bedrift af et fodboldhold, som ligger nummer 1 i den danske Superliga. Hvorfor er det, vi har præsteret så godt resultatmæssigt? Ja, det er der mange faktorer. Blandt andet så har vi gået fra at være et hold, som har været kendetegnet af individuel klasse, og haft lidt sværere ved at være stabile over mange kampe. Det har vi fået arbejdet med, og derfor ser vi nu et FC Midtjylland-hold, som har fokus på at være kollektiv. Vi har kollektiv klasse, krydret med individuel klasse. Og det er meget, meget vigtigt, at ingrediens i vores succes. Vi er vokset som mennesker. Vi har en god struktur på vores fodboldhold. En struktur, hvor planen for den enkelte spiller, positionen og de rammer, vi har stillet op for hver enkelt spiller, de er klare, de er tydelige, og alle ved, hvad de skal. Det ved alle i holdet, det ved den enkelte spiller, og det giver tryghed. Vi har gode spillere. Vi har rigtig gode spillere. Det er ikke altid, at de kommer i mediernes søgelys, men de er gode, og de er dygtige, og vi glæder os til at udvikle videre på dem i år, der kommer. Det er hårdt arbejde, og det er bløde værdier, som at værne om hinanden. Motivation har også været et vigtigt kodeord. Jeg så et FC Midtjylland fodboldhold møde ind i vinteren, blodtørstig efter at revanchere det dårlige indtryk efteråret 2012 efterlod. Og det må man sige, at holdet virkelig har levet op til en enorm motivation, drive og passion for FC Midtjylland, for dem selv og for holdet. Så er det også vigtigt at nævne, at vi indimellem i FC Midtjyllands historie har været kendetegnet som at være et såkaldt svagt udebanehold. Den statistik må vi sige, vi har gjort noget ved, og vi fremstår nu som et stærkt kollektiv, der er klar til at tage hul på 2014. Vi har haft nogle små delmål, at vi skulle have flest afslutninger hver kamp, så vi kan spille seværdig offensiv fodbold.
Det kan vi sætte flueben ved. Vi har vel været hold, der gerne vil have færrest afslutninger imod os i hver eneste kamp. Det har vi haft i 90% af tilfældene. Vi har været et hold, som gerne har ville løbe klart flest meter i alle kampene. Det har vi nået i 80% af tilfældene. Vi har været et hold, som gerne vil være kendetegnet ved at spille færre, have færre gule kort og færre røde kort. Det har vi ikke nået så godt, må vi sige. Det er ikke altid ens betydende med, at vi spiller hårdt. Men der er vel nogle marginaler, vi kan finde derude, hist og pist, som kan gå vores vej i den forstand. For det er bemærkelsesværdigt at nævne i den sammenhæng, at vi faktisk begår 5-6 frispark færre per kamp, end vi gjorde i hele kalenderåret 12. En god udvikling, som desværre ikke er blevet påskønnet endnu. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.